Måske en stegt rødspætte. Det lyder dejligt. Det kunne være en god idé. Ja. Man har rigtig været i Løkken, hvis man ikke har smagt vores fisk jo. Løkken har jo været kendt for specielt ung turisme. Hvordan ser det ud i dag? I dag er det hovedsageligt børnefamilier og det voksne publikum, der kommer her i Løkken. Og det skyldes til stor del af det store arrangement, vi laver for børn. Vi har et stort program, der hedder Løkken i børnehøjde, hvor vi har en masse aktiviteter, de kan tilmelde sig. Man kan blive kunstmaler for en dag, sørøver for en dag, lave glaskunst. Man kan komme ud og se på insekter og fange små fisk og rejer og stege dem over bål og få lov til at spise dem bagefter. Så der er masser af aktiviteter. Så har vi selvfølgelig også strandene med masser, hvor vi har sandkonkurrence, hvor alle børn kan deltage og blive bedømt og få præmier. Og vi har farmfond lige uden for byen, og vi har Fårup Sommerland som nærmeste nabo. Vi har masser af aktiviteter ude på Action House med go-kart og bowling og indendørsaktiviteter, hvis vejret ikke arter sig. Nu sidder vi jo her tidligt på året, og turist- eller sommersæsonen er knap nok startet. Men hvad sker der, når det er højsæson her på torvet? Og det er højsæson, så vrimler det med mennesker herinde. Og vi har en masse handelsstandsforening, laver en masse aktiviteter, hvor de laver en masse for børn, ansigtsmaling. Vi har et tog, der kører rundt i gaderne, og i år vil vi også have arbejdende kunsthåndværkere til byen, der skal stå og lave noget herinde på torvet. Underholdning, musik og linedanser og squaredanser. Vi har VIP-besøg i vores bolseri, som ligger lige for enden af torvet her. Denne her sukkermasse består af sukker, vand og glukose. Vi har sådan et arrangement, hvor de kommer ind bag lukkede døre og får rundvisning og var med til at lave deres egen slikkepind eller bolsjer og sådan noget. Det er booket op flere uger i forvejen, det arrangement. Desværre har de ikke tid til at lave flere af dem. De laver kun et om ugen, men det kunne vi godt bruge nogle flere af. Nu er sukkermassen kølet ned til ca. 80 grader, og så kan vi begynde at arbejde med det. Nu skal vi have noget smag i, og så skal vi have trukket bolsjemassen, så den bliver hvid. Al deres produktion foregår foran publikum, og de laver bolsjer på helt gammeldags manér, hvor de slynger bolsjemassen op med håndkraft, og så kan man få varme smagsprøver bagefter. Folk de står i kø lige for at se de der produktion. Så er der smagsprøve. Hvornår startede det med turismen her i Løkken? Det startede helt tilbage i 1900-tallet, hvor de første turister de kom fra København og sprang i bølgerne herude. Og lokalbefolkningen de kiggede jo undrende til, hvad det var for nogen, dem der kom der. Det var de slet ikke vant til at bruge havet på den måde. De havde brugt havet som deres næringsvej hele tiden, så at bade i det var ikke noget, de sådan brugt. Badehusene, som der er over 400 af, de stammer helt tilbage fra de første turister, der kom her, hvor de brugte dem til at klæde om i og spise frokost i og hygge sig i. Og de står der jo stadig og er gået i arv gennem generationer, og det er kendetegnet for Løkken. Det er den hvide by, der er legnet op dernede. Men der står også fiskebåde dernede. Vi har stadigvæk 4-5 aktive fiskere, som lander fisk ned på Løkken Strand. Og turisterne kommer ned og køber friske rødspætter og hvad nu de kommer ind med. Det er en stor turistattraktion at få de der friskfangede fisk. Vi har fanget 5 kasser torsk. Det er sådan lige... Det er lige godt til fritidsfiskere. Naturen er jo på en måde sådan jo barsk, men den er også blid. Den er jo helt fantastisk heroppe i Vesterhavet. Du kan gå en tur om efteråret og få vestenvinden, og lige så blid er den jo om sommeren, når du kan ligge og sole dig på stranden. Vi har rigtig mange som ældre publikum, som kommer her og bare nyder naturen og går lange ture på stranden og nyder vinden i håret og får alle tankerne på afveje. Så
Det er et rigtig godt sted også for det voksne publikum. Selve byen her, hvad kunne du finde på at fremhæve, som er helt unik her? Byen har åbent hele året. Det synes jeg er ret spændende, at man altid kommer ned og finder nogle butikker åbne og restauranter, der har stort udvalg af gastronomi. Så det er ikke man går ikke i vinterhi? Det gør man bestemt ikke. Tværtimod, så kører det den anden vej, at vi har flere og flere åbne butikker om vinteren. Hvilke andre ting kunne der være, som er specielt her? Vi har lige uden for Løkken, der har vi Børnum Kloster, som er en stor turistattraktion. Hvad kan man opleve der? Udstilling fra krigen og frihedsbekæmpelsen. Og i perioder udstiller de også dronning Margrethes værker. Den gamle klosterkirke er derude, og møllen. Og det specielle ved møllen, det er jo, at det står i kors. Vingerne på den. Det må man normalt ikke med en mølle. Hvad er det, du synes, I er specielt gode til? Vi er specielt gode til at give folk en oplevelse på folks præmisser. At der er så mange muligheder, at de selv kan vælge, hvad de har lyst til. Om det er shopping, eller det er natur og strand, børneaktiviteter, der er lidt for hver. Nu er der jo sket en stor omvæltning fra ung turisme til familieturisme. Hvad kommer der til at ske i fremtiden? I fremtiden fortsætter vi med familierne og det lidt voksne publikum. I løbet af 2009 kommer der et stort wellness og vandland lige i udkanten af Løkken. Sea West med over 410 ferieboliger. Det bliver en rigtig stor udvikling på Løkken, som vil udvide sæsonen endnu mere, end den er i forvejen. Nu er vi jo ved vestkysten. Er det så fisk, man skal spise her? Jeg vil sige, at det er fisk, man skal spise, når man kommer til Løkken. Det er jo en fiskeby, hvor der er rødspætter, krabber og hummer og sødtunge. Der er alt inden for fisk. Så det vil være et rigtig godt bud på, hvad man kan spise i Løkken. Men der er også andre muligheder. Vi har jo alt fra pizzerier og sandwichbar og steakhouse, kinesisk, fiskerestauranter. Vi har gourmetrestauranter, vi har alt. Så er der en stik rødspætte til dig. Det lyder godt. Værsgo. Det ser lækkert ud. Og smørsauce og persillesauce. Tak for det. Rigtig god appetit. Tak skal du have. Hvordan bor man i Løkken? Man bor i sommerhus eller på campingplads. Små pensionater har vi rigtig mange af. Små hoteller, vandrehjem. Vi har faktisk lidt af hvert. Lidt for enhver smag. Så dit bud på en god ferie? Det er en tur til Løkken. Med deres børn eller med bedsteforældre. Hvor man gør, hvad man har lyst til. Altså, man har lidt for enhver smag og kan slappe af og bare nyde hverdagen. Det er Løkken. Det er Løkken.